Hej og hjertelig velkommen til endnu et afsnit af Tilbage med Arken. Vi skal i dag spille en kamp mod Oberhausen. Oberhausen er pt. Ligger nummer 7 i Regionalliga Vest, og vi ligger nummer 8. Siden sidst har vi spillet to kampe. Wattenscheid. Vandt vi 2-0 over. Mål af Manuel Glovac og Sergio Peter. Og så vandt vi 1-0 over Køln, en kamp, hvor vi bestemt ikke var tippet til at vinde, og en kamp, hvor vi faktisk scorer i 79 minutter, efter at være meget under pres. Så virkelig ufortjent sejr der, men vi tager 3 point med. Det er det vigtige til lige nu. Så holdt en lille pause på en 14 dage, så vores spillere de er i fuld, hvad hedder sådan noget, fuld kampdygtighed. Og det betyder, at jeg har store forventninger til kampen mod Oberhausen. Hvis vi lige skal prøve at se, vi er en... Nej, vi er ikke favoritter. Vi spiller også på udebane. Så lad os nu se, om vi ikke kan ændre lidt på det, når vi først kamp går i gang. Vi stiller op i den allerstærkeste opstilling, vi overhovedet kan sætte. Nu har alle spillere haft en pause, det vil sige, at der er mange spillere, der er fit for fight. Og... det tænker jeg, at vi bare skal udnytte, og så bare stille med det stærkeste, vi kan, så vi kan få 3 point mod Oberhausen. Oberhausen er også et hold, som faktisk har været med op i rækkerne længere op for nogle år siden. Så det er jo faktisk en semi-kendt klub, må man sige. Så jeg er lige ved at sætte noget startups ind, derfor er jeg lidt ukoncentreret med at snakke. Kessel, og vi skal have en angriber. Mbongo. Ja tak. Sådan der. Det ser jo ganske fornuftigt ud, vores hold. God form og masser af positivitet, troede jeg. Men det var der ikke her. Nå. Vi må se, om ikke vi kan gøre det godt alligevel. Mod Oberhausen. På 7. pladsen. Det vil sige, hvis vi vinder over Oberhausen, så rykker vi nok forbi dem. Går jeg næsten ud fra. Vi kan lige tage et kig på ligatabellen lige om lidt, når vi lige engang er klar. Der var vi der. Vi har 7 point. Vi kan faktisk med en sejr. Vi kan faktisk drykke helt op på første plads, hvis alle går vel, men det gør vi nok ikke. Men det er meget, meget tæt. Der er 3 point op til første pladsen PT. Og der er engang til også 3 point ned til bunden, så... Der er alt at kæmpe for endnu. Der er intet, der er afgjort efter blot 4 kampe i ligaen. Sådan der. Så er vi klar mod Oberhausen. Vi skal lige have lavet den her lidt om, så vi kan følge med, hvad der foregår. Sådan der. Vi starter med bolden. Og det gør vi jo altid. Vi har sådan en highlight her, hvor der ikke sker så meget. Det kan jo faktisk være. Ja. Skyd noget til en kast, det er flot. God start. Mod Oberhausen. Indkast. Fra Oberhausen. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Et langt skud. For der er jo Schumacher. Det sad også godt. Elendigt for os at spille i den situation. Indkast til Oberhausen. Der er ikke så meget... For at spille det her, synes jeg lige nu. Sådan. Bøsing. Lægger den helt over til Peter. Lægger den ind over. Og der. Overlægger, tror jeg, den ramte. Ja, ja. Vi er ikke helt væk i den her kamp. Steinmetz. Bøsing. Får den fremad. Hvad med det, der går lunder rundt derinde, det er ham. Mammut. Så er der godt reddet af målmanden. Stil og rolig. Så er frem med den. Ligger den langt frem. Lidt dårlig udspark, synes jeg godt nok lige. Glovac. Peter. Skyder.
godt reddet af målmanden for Oberhausen. Mahmoud Temür lægger ud til Peter. Skal den ind over igen. Ind over med den. Kommer den der. Ikke rigtig nogen. Bøsing samler op. Ud til Güler. Mahmoud Temür. Skyder. Ui. Ja. Hvorfor ikke? Ja, vi er da ikke helt ved siden af. Jeg tror da nok, vi skal få et mål på et tidspunkt. Peter. Frispark. Skyder. Skal den samles op? Det blev den ikke. Hvad er det der? Peter igen. Han er meget aktiv, ham Peter herovre. Så kommer han der. Jeg skal have noget kreativitet. Vi mangler lige det sidste at komme igennem. Få nu ud af det felt. Sådan der. Godt reddet. Reddet igen. Bare plaften ud. Det her indkast, det er fint. Ben Bella. Güler hætter væk. Der er ikke sådan der. Godt. Han er alene med fire mand. Peter kommer derude på højre, eller på venstre kanten. Lægger den ind over til Brusen. Stolpe! Jeg er ikke til at følge med i, hvad der sker. Vi skal bare have mål i den her kamp, altså. Det kan da ikke passe. Vi har da så mange muligheder. Kom nu, jeg har meget mere i jer. Sådan. Okay, han kaster sig simpelthen efter den. Godt kastet. Ben Bella med hjørnespark. Ej, hvor er det ufortjent. Hvor er det bare ufortjent, mand. Jeg synes simpelthen, det er så ufortjent. Nå, vi laver lidt om. Lidt mere pres fra forsvaret, og noget genpres også. Det mangler lidt i den her kamp. Sådan der. Brusen er jo tæt på. Det har lykkedes mig i en kamp at skifte over to angriber til den offensive midtbanespiller ud, og skifte over to. Det kan være, det bliver mulighed i den her kamp også. Peter? Brusen? Brusen, du har godt nok haft mange chancer. Det er godt nok nogle vattede afslutninger. Går det med offensiv opstilling. Peter, så er det enormt med den. Jeg er igen. Tag det her korte. Hjørnespark. Der. Okay. Bosen, du rører ud. En bongo. Kom ind. Så jeg går Peter over på højre. Kan det? Nej, det kan ikke. Det bliver jeg altså nødt til. Vi skal have Kessel ind på venstre kanten. Kom nu. Det er så fortjent, hvis Oberhausen vinder den her. Det synes jeg virkelig. Det er godt nok, vi har haft meget mere end dem. Güler. Mbongo. Stolien. Jeg kommer derover. Sådan der. Peter. Det var også det var ham, der skulle score. Han har godt nok også spillet en god kamp indtil videre. Masser af indlæg. Selvfølgelig er det ham, der skal score. Kom så. Så går jeg lidt mere frem. Sådan der. Peter.
Så Gyler ud. Julian Thomas ind i stedet for. Kom så. Vi skal have uafgjort. Uafgjort, det er fint. Tamir? Hvad er det for noget, altså? Jeg tror, vi sætter ham over til at være en offensiv angreb. Nej, nej, nej. Steinmetz, skyder forbi. Okay, vi satser lidt nu. Vi går på meget offensiv. Vi satser. Kom så. Så. Kessel. Så er det over med den. Ind over med den. Der. Var det tæt på, mand. Kessel igen. Lad over op til Stavlin. Thomas. Mbongo. Skyder. Overlægger. Rock. Så er det hjernespark. Kessel med hjernesparket. Lægger den ind over. Ikke nogen, der ligger over til. Salata. Lægger den videre til Thomas. Thomas. Nej, så er der kontra. Rak med et langt indkast. Det blev ikke til noget. Hakkerberg. Rak. Peter. Tim Myhre. Peter igen. Så skal man spille videre. Hvorfor spiller jeg ikke ud til kanten? Bøsing. Peter. Lægger ind over. Stolen. Og Kessel. Var det ikke offside? Det var han ikke. Hjernespark. Det var utroligt. Kom nu. En overtidsscoring vil være perfekt. Hakkerberg. Tim Myhre. Kessel, samler op. Det er godt nok, det er pres her til sidst. Det er meget pres her til sidst. Prøv med et langt indkast, der var ikke nogen derinde. Thomas. Timur. Kom nu. Rak. Hakkerberg. Frem med den. Frem. For solen da. Steinmetz samler op. Odenthal. Kan det nå? Godt. Et minut. Ligger altså sådan bare skyden langt frem. Så skal man have opsamling. Det kommer der ikke noget af. Stolen. Tilbage til målmanden, så kom nu frem med den. Rak. Peter. Rak igen. Peter. Det skal skydes altså. Rak. Bøsing. Skyder. Nej. Det er bare ikke fortjent, hvis vi ikke får et point her, altså. Hold nu op, mand. Det var ikke fortjent, at vi kun fik... At vi fik et nederlag her. Det kunne vi godt have gjort. Ej, en kamp, mand. Det var ærgerligt. Øv. Jeg synes godt nok, vi havde fortjent mere i den her kamp. Meget mere. Det synes jeg godt nok. Om ham Peter der, Sergio Peter. Altså, det var jo fremragende præstation. Og lidt utilfredshed.
Han var lidt utilfreds med at blive skiftet ud efter at have spillet en god kamp, mente han. Men ja, der skulle ske noget nyt jo. Så det er svært altid lige at gøre alle spillere tilfredse. Godt. Sikke en kamp, vi fik mod Oberhausen. Det var en rigtig træls, vi ikke fik mere ud af den. Det synes jeg godt nok, vi har fortjent. Så vi lægger PC nummer 9. Og der er kun et hold, der rykker op i 3. Bundesliga. Det er altså topholdet. Så det er der, vi skal op og blande os nu. Vi skal op og blande os til den her topstrid i stedet for det hernede. Det kan vi ikke bruge til ret meget. Godt. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med her i afsnit 3. Mit hår, der sidder rigtig godt, kan jeg se. Hold op. Det var også en vild kamp. Jeg siger mange tak, og på gensyn. Det er det godt.